Vi har en buslomme herovre. Vi har jo sådan en timedrift mellem Løgstør og Aalborg, så den er der brug for. Vi har fået bumper. Der er jo en del trafik, fordi vi har jo oppe i Skarp Salling 2 kilometer væk en stor, fin dagligbrus. Og så ligger vi jo meget centralt. Når man kører ud af byen her, så en halv time efter, der står man jo i Aalborg. Nej, jeg kender ikke alle, men jeg kender en del, da vi lavede fibernet her i byen. Der arbejder vi sammen med nabobyerne Skarp Salling og Brøndum, så der kender jeg en del folk fra. Ja, i 49, der fandt man her i hjørnet en stav på en halv meter. De skyllede den af, og de kunne godt se, at der var runeindskrifter på den, og der var forskellige inskriptioner, som gjorde det meget interessant. Men ejeren der, Lars Fransen, han lagde den på loftet. Men ugen efter besøgte han sin søster i Jøring, og der fik han en forfærdelig tandpine, så han besøgte den lokale tandlæge i Jøring. Og han var en institution inden for museumsverdenen. Og så fortæller Lars jo om staven, han har fundet. Og med det samme, så sender tandlægen et telegram til Lars' kone og beder hende om at finde staven frem og pakke den ind i våge aviser, så den ikke tørrer ind. Det sandsynlige er nok, at den har indgået i et åndeligt, magisk ritual her i området.